Det er nemmere den anden vej. Kom så, Mette. Der kommer bil! Ja. Men det er kun én. Der kommer bil! Ej, jeg er lidt glad. Det stopper nu. Jeg har prøvet godt, at vi bliver frøsnet. Jeg vil bare til min rulleskøn af min herre. Det er gangster, det der. Det er gangster. Du ser så venner. Nå, vi er klar. Du er venner.